Så er vi i gang igen, Kenneth. Ja, det er helt perfekt. Det er så super. Ja, får lige kigge herover, ikke? Vi skal have sat noget remskiver og noget i vores blok. Ja, Og så skal vi egentlig se, om vi kan nå at få lavet sådan lidt et rullende stel. Kenneth, så har vi fundet sådan nogle smart ventiler. Det er det de samme, som vi brugte på Darwin. ja, det tror jeg faktisk, vi gjorde. Det var der, du blev så sur over, at jeg ikke fik dem. Nu får du lov at gøre det fra starten af. Ja. Man kan sige, det er jo ikke det helt rigtige at sætte på sådan en racer. Fordi de er jo lidt tungere end en gummiventil, faktisk. Ja. Men de er pæne i forhold. Nu har vi valgt 2 forskellige ventiler. Jamen, det er fordi, at ventilen den sidder anderledes i bagfælden. Hvordan vil du have den her til at vende? Stjernerne, skal de vende der? Ja, det synes jeg. Ja. Nå, Kasper, det bliver jo spændende det her. Nu skal du låse med vende dit dæk rigtigt, Kenneth. Er vi enige om, det vi står og kigger på her, det er udstødningssiden, ikke også? Jo. Så det er jo den vej her. Ja. Og hvordan er det så, du siger med de dæk? Det står jo på dem, men vi fik jo vendt det bagpå forkert åbenbart alligevel sidste gang. Men der satte vi det bare hurtigt på. Det var jo bare en prøve. Det skal den vej, så det skal vende sådan her. Så kan hjulet den vej. Pilen den er her. Det kan være lidt svært at se. Så, nu fik jeg lige indstillet lyset lidt på det kamera her, sådan at farven forhåbentlig passer en lille smule bedre. Det er jo fedt, vi tog de ventiler her, Kasper. Ja, det er de rigtige. Det er gejl. Og så var det jo her foran, der valgte vi jo at bruge den 90 graders ventil. Det er faktisk lidt sjovt, det har jeg ikke prøvet før. Men det er også fordi, de er sådan rimelig forskellige, de fælde her. Ja. Hvor den ene, den er jo kraftedeme med kæmpe concave, hedder det. Det ved jeg ikke, hvad man kalder det. Den stritter i hvert fald noget ud. Nå, skal vi lige prøve at kigge det her? Jo, altså vi er enige om, der kommer til at sidde en bremseskive her, ikke? Ja. Og dækmønstret vender modsat af, hvad man vil gøre i virkeligheden, hvis man tænker med hjernen, ikke? Ja. Men det er der når nogle man andre. tænker med Bridgestone, så... og lige før vi skulle lige tage en dækstift og tegne den pil derop. Hvor står du egentlig i forhold til det? Sådan noget dækskrift? Det her er det på min egen Sonic. Nej. Ja. Ja, okay. Så det kan du bare gøre. Bare jeg ikke skal gøre det, det tager så lang tid. Altså, vi har fordelen af, at vi kun skal gøre det én gang på vores i og med, at den nærmest aldrig skal ud og køre igen. Det er rigtigt, ja. Men mindre hvis den skulle lave brænder, så skal vi gøre det på det nye dæk bagefter. Så langt, så godt, hva'? Hvor skal jeg ligge det henne, for at det bliver gjort rent? Bare ligge der. Ej, du er så bare et svin med det her, du er. Men det vil jo være ud over det hele. Så. Kenneth, vi har jo simpelthen været så velsignet, at vi har fået et fremragende samarbejde op at køre med vores dejlige leverandør, Polini. Ja. Og de har sponsoreret alt, hvad der hedder remskiver, Gearing. krumtap. Ja, det har de også, ja. Krumtapslejerne også. Stus og membran. Så det afsnit her, det er sponsoreret af Polini. Yes. Skal vi se, om vi kan samle noget af det, vi har fået så? Ja, vi skal i gang med de remskiver der. Og geardæksel. Ej, jeg får glemt. Ja, det har vi jo samlet. Ja, men vi fik det ikke lige nævnt. Så må du lige forklare, hvad du laver, Kenneth. Der sidder sådan nogle tætningsringe her. Sådan nogle O-ringe. Når den her kommer ind over, så holder det tæt for fedt. Der ligger fedt herinde, som de kører i remskiveren. Der ligger det her, hva' Kasper? Ja, det er flot. Ja. Nu kan jeg ikke huske, hvad det er, de har af hældning, de her remskiver, men de har 2 forskellige spor, som man kan køre i. Skal jeg prøve lige at kigge i brochuren? Se om der står noget. Ja, det kan du godt. Shit, it's på Danish. Kenneth, ved du hvad? Sæt dem i den ene. Jeg sætter dem i den samme, som vi gjorde på PGO'en. Den med hakket, så starter vi der. Og hvis den kører helvede til, så bytter vi det rundt. Ja. Kenneth, vi skal lige åbne på den, fordi der er lige en spritny maskine, der skal ud og teststraffes af klargøringschefen. Og så Kenneth, er det ved at blive lækker. Ja. Nu har jeg bare fået grættet. Det er fedt der ud over det hele. Det var ikke lige meningen. Jamen, du er en fedtekal, havde jeg nær sagt, men du er glad til dit smørelse. Jamen, det skal også smøre så.
Hvad der smager godt, det kører godt. Er det ikke sådan, man siger? Det er der nogen, der siger. Så, Kasper, så tror jeg faktisk, de er ved at være... Den skal være henne bagved, tror jeg. Nej. Det ligner da det skal unægteligt meget sådan en til variatoren. Men det er det måske ikke. Ej, det skulle have været på inden de der. Kasper, det er der kører bare i dag, hva'? Mm. Så. Det der igen. Ja, jeg er sikker. Det er smart ud. Kasper, jeg tror sgu, vi prøver den fjeder her, der følger med variatoren. Ja. Det er en 34 Du har altid kilos. godt kunne lide en god fjeder. Ja, det tror jeg lige, vi prøver. Nu sætter vi bare lige her fjeder, så de står på det samme. Hvad er det, en 3G, som er dobbelt justerbar og Den kan det flexi? hele, den her. Den kan det hele. Men de står ikke lige helt på det samme fjederen, så nu sætter vi dem lige på det samme, inden vi sætter den i. Jeg sætter dem bare på streg 2 her. Okay. De er meget stramme. Vi er også nødt til bare at skal have det samlet, og så må vi justere på det. Skal jeg selv gøre det her, eller spænder du den der på? Det er faktisk fint. De sender godt nok ret med på linje af det her. Den er fed, den her var jo. Jeg tror, de har sendt 2 forskellige vægtramsruller med, har de ikke? Ja, men der plejer i hvert fald at være 2 sæt med. Det kommer selvfølgelig lidt an på, hvad prisklassen man bevæger sig i, men 3,2. hvis man lige husker, så plejer der at være 2 med. Nu sætter vi 3,8 grams ruller i, og vi kommer jo til at skifte dem alligevel. Det er vi jo meget klar over. Men vi skal jo starte et sted. På linje, de sender sådan en her med. Og jeg skal sige, det er første gang, jeg monterer sådan en variator på sådan en krumtop. Lige den type her. Men den er lidt speciel, som vi snakkede om første gang, at der er ikke rigtig nogen stråler i den her. Så der skal i hvert fald en bøsning helt inderst. Så skal vi have vores variator. Det ser egentlig ikke helt skævt ud, det der. Vi skal have vores rem. Hvordan skal vi vende den i dag? Skal den køre modsat? Det er blå opad. Ja, bilen den kører. Altså. Nej, man skal huske at vende sin rem rigtigt, hvis der er omløbsretning på den. Du skal ikke stille mig sådan nogle trickspørgsmål igen. Det er sgu ikke fair. Det var for at drille dig. Man får sådan en masse skiver her med til den variator her. Shimskiver. Der er flere her. Forskellige tykkelser. Den rem her, den kører jo op og ned, alt efter hvor stærkt motoren den kører rundt. Man kan sige, når man holder stille, så skal remmen helst være helt nede i bunden, helt nede ved bøsningen. Her, der passer det næsten. Hvis man forestiller sig, at den her den kommer ind og sidder her på, så skal remmen stadigvæk ligge helt nede i bunden. Ellers så kan man jo sige, så starter den ikke i første gear, eller hvad kan man sige. Så vil den jo starte herop og have endnu sværere. Det vil svare til at starte i tredje gear på cyklen. Så hvis ens bøsning nu havde siddet sådan her. Nej, det er dumt at vise sådan, det kan man ikke. Sådan der. Når man så satte den her på, så vil man jo automatisk skubbe remmen herop, når blæsehjulet kommer ind på bøsningen. Og så vil den jo ikke starte i bunden længere. Hvis det var tilfældet, skulle man lægge nogle shimskiver i, for ligesom at gøre bøsningen længere, eller hvad kan man sige, for at få remmen til at starte der. Vi skal umiddelbart ikke have ret meget i her. Det må være rigeligt. Nu laver vi en fejl her, Kasper. Det bliver sagt lige igen. Hvad er det for en underlig møtrik, den her? Det er fordi, at der sidder jo leje i Kickstarter-skjold. Der sidder lejet herinde over. Polini har sponsoreret sådan et her. Gud ja, det glemte jeg også helt før. Og der sidder et leje her. Der sidder faktisk 2. Nej, der sidder et på det her. Og det er det leje, der går ind der. Nu vil sætte det på. Til ligesom at styre. Hvor fedt. Mm? Ja, det ved jeg ikke. Det synes jeg. Jo, det er mega Jeg synes, det er fedt. Inden vi skal have det her på, der skal vi have en bøsning til vores bagstøddæmper sat i. Ja. Det må vi hellere lige gøre. Hvad fanden gør man det? Putter man bare den i med fingrene? Altså man kan bare sætte den der, og så bare tæve den i jo, med en hammer. Det bliver den ikke så pæn af. Der findes igen flere måder at gøre sådan noget her på.
Jeg tænker, at vi lige laver sådan en til at trække den i med. Det eneste er bare Stevens håb, det ikke tager skademalingen herovre. Ja, vi har Kasper lige fundet på, at man kunne selvfølgelig lige sætte en simring i her. Det var faktisk en super god idé. Kæft, man, det er noget af et contraption, det der. Men ja. Det er helt sindssygt. Men det er smart. Okay, så blev den lige sat i der. Kæft, det var smart. Altså nu skal man jo ikke, men det er... Altså nu er jeg nødt til at komme og sige, at det er pisse smart, men det er fucking smart. Hvad skal der så ske nu, Ken? Jeg synes, vi snakkede om, at vi lige skulle sætte det her på. Jeg står helt forkert. Jeg plejer ikke at stå sådan her, når jeg skal gøre det. Nej. Det plejer heller ikke at være 10-15.000, der plejer at kigge med. Nå. Det er noget med gul der. Den motor, der gør mig glad. Kæft, det er fedt, det er fedt. Rigtig fedt. Jeg fandme husker algiolie på den. Gud ja. For lige så stille, når du kommer ned til malingen. Ja. Hold. Lige en kuthår mere. Hold. Og så tilbage. Så skal vi have ryddet op på liften. En lækker en. Kære, tror du nogensinde, vi får det her i igen? Det mangler altså stadigvæk noget. Hvad nu, hvis vi gør sådan her? Kan det ikke meget nemmere komme til at slå på det? Jo, det kan være. Så. Selvom du synes, det er træls. Jeg synes ikke, det er træls. Jeg kan godt lide hjælp. Ja, det må du godt lide nu. Fik vi lige klasket det der på. Og det er altså bare almindelige krumtabsmøtrikker til PGO. Dem kan man altså også godt bruge i en snæver vending, hvis de ikke lige var på lager, ligesom de ikke var nu. Så du, vi skal prøve at se, om vi kan sætte den motor på. Ja. Thought you'd never ask. Kan nok lige hjælpes lidt, den her. Umchi. Sådan. Så kan det være, at du skal pakke det ud, du har glædet dig næstmest til i dag. Afstød dem, mand. Jeg vil lige prøve at pakke den ud. Den ligger på liften, homie Andreas. Det gør jeg nok. Den har du spændt, den der. Nej, det er ikke godt det. Og så kan man lige just højden der. Ja, lige lidt. Skal jeg stille det her fra mig? Ja, vi kommer til at skal løfte lidt i nu. Lige lidt ned. Lidt mere. Lidt mere. Lige, bare lige ned. Ja, hold. Det er ikke så tosset, det vi har fået lavet her, tror jeg, Kasper. Nej, jeg tror også, det bliver godt. Ja, det er jo synd, vi ikke lige kan sætte de hjul på i dag, men det kan vi selvfølgelig i næste uge. Men hvorfor er det, vi ikke kan sætte hjulene på? Det er fordi, vi har ikke fået vores bremseskiver tilbage. Ja. Vores bremseskiver, de bliver forhåbentlig gule på ydersiden. Den yderste kant rundt, håber vi. Ja. Hvis I kan få det til at lykkes. Ja. Så det er derfor, at vi lige går og venter lidt på det.
a sound. Out of bounds, I can only be free. Out of bounds, if you're waiting for me. Out of bounds. Under the frozen light, we are a picture of the thousand nights. We won't come down, 'cause we shine so bright. Og du rykker direkte videre til forgaften. Du må sige til, hvis jeg lige skal sætte det frem og give et nap med. Hvorfor det er, at du ikke bare sætter bremsekaliber på bagefter den? Det kan man ikke, fordi skiven den er så stor på den her. Hvad så kendte man? En knallert tager form. Ja. Den skulle da lige ned, mand. Gud, hvor er den giftig, den gaffel der. Nu det hele, det sådan lige begynder at binde sig lidt sammen. Det ser godt nok voldsomt ud.